Horsens Kunstmuseum i Caroline Amalielund er årligt ramme om kommunens nytårskur. Det er en årlig begivenhed, hvor der er lejlighed til at hilse på forretningsforbindelser, politiske kontakter og andre, og ønske godt nytår. I forbindelse med nytårskuren holder borgmester Jan Trøjborg en lille tale, hvor han løfter sløret for, hvad der er aktuelt i kommunen inden for det kommende år. Ikke for at ødelægge en rigtig god stemning, som jeg kan mærke breder sig, men er rigtig hjertelig velkommen. Og mens de står og fryser derude, menneskene, altså dem på menneskemuren, så kan vi herinde byde velkommen til nytårskur i godt selskab med mere end 500 repræsentanter for samfundet, Horsens Kommune, erhvervslige uddannelser, organisationer, foreninger og andre. Jeg er stolt over, at så mange vil være med til vores årlige nytårskur, og det er efterhånden blevet en helt tradition. Jeg synes, det er blevet en god tradition. Og vi får også her lejlighed til at hilse på hinanden, og I får mulighed for at veksle ord. Jeg vil ganske som vanligt skue både tilbage og frem, og der er sådan set nok at tage fat på, for der er sket meget i 2010, og der kommer også til at ske utrolig meget i år. Det tør jeg godt love. Jeg fik forleden en e-mail fra en pige, en skoleelev i 8. klasse i Odense. Hun var ved at skrive en opgave om Horsens, og bad mig blandt andet svare på, hvad der er, der gør Horsens til en rigtig god kommune at bo i og drive virksomhed. Borgmesteren udtrykte glæde over det gode samarbejde i byrådet. Det skal man ikke undervurdere betydningen af, sagde han. Han omtalte finanskrisens betydning og ledigheden, men mente dog at kunne skimte et grønne opsving. Han påpegede, at virksomhederne har mulighed for at få økonomisk kompensation, hvis de sender medarbejdere på uddannelse og erstatter dem med afløsere i en periode. Udtrykket løfter i flok blev bestemt også nævnt i borgmesterens indlæg, og han omtalte den forbedrede image, som Horsens har, og det hænger sammen med, at Horsens har fået ry som oplevelsesby. Borgmesteren omtalte det tidligere statsfængsel, som man håber, der snart kommer til at ske noget omkring. Han vil glæde sig til at se det beboet af kreative virksomheder, foreninger og organisationer. Opsvinget mærkes ved, at der er givet flere byggetilladelser. I 2010 er der givet i alt 2.200 ansøgninger, så man er tilbage til niveauet fra før krisen. Han lagde ikke skjul på, at der i årets løb har været nogle upopulære trælse beslutninger og hentydede sikkert her til besparelser på børn og unge og socialområderne. Han glæder sig over nye byggemodninger, Ringsø, Stensballe, Torsted og Bygholmområdet. Og han rørte også ved, at Horsens Kommune i 2010 er blevet klimakommune, og det arbejdes der videre med, og i løbet af 2011 bliver der udarbejdet en vindmølleplan. Og så ønsker han selvfølgelig alle et rigtig godt nytår og udbragt en skål.